Velkommen til Esben og Emilies bryllup. Chokoladefabrikken, det er Tove. Hej chef, hvordan går det ned på fabrikken? Jamen, det går som det plejer, Emilie. Det går meget godt. Nu skal du høre, chef. Jeg kan simpelthen ikke komme på arbejde i dag. Nå, hvorfor ikke det, Emilie? Jo, chef. Jeg skal lige lære, hvordan man vasker op. Det lyder godt nok langt ude, Emilie. Jo, men det er rigtigt. Jeg kan simpelthen ikke lade sig gøre for mig at komme på arbejde så. Ej, det passer jo ikke, Emilie. Chef, ved du, hvad der mere også er? Nej, hvad så? Jeg er blevet fritidstryllekunstner. Så skal man have den på kanden, og så skal man... Nå. Så skal du ramme den i glasset og slå dig jo. Det kan jo ikke komme af. Du skal jo bare se, om du kan ramme glasset. Hvorfor rører det ikke? Nå, ja. Wow. Det er sjovt. Okay. Så jeg kan altså ikke komme på arbejde i dag, chef. Ej, Emilie, det passer simpelthen ikke. Jo, chef. Jeg bliver nødt til at have en fridag med løn i dag, chef. Jeg bliver nødt til at have en hel dag med løn. Det kan man ikke bare. Hvad med personalepolitik, chef? Undskyld, chef. Vi ses om 10 minutter, Emilie. Ja, vi ses. Chokoladefabrikken, det er Tove. Jeg har skrevet en sang angående min arbejdssituation i dag, chef. Vil du lige høre den? Godmorgen, chef. Godmorgen, Emilie. Godmorgen, chef. Jeg holder fri i dag. Det er i orden, Emilie. Ha' en god dag. Hvad siger du til den, chef? Ja? Den må du synge på lørdag, når du har fri, ikke? For du får ikke fri i dag. Men chef, det er fordi, jeg er nødt til også at have fri i dag. Og hvorfor så det, Emilie? Jo, nu skal du høre. Jeg skal simpelthen male. Jeg skal male en masse opskrifter til min forlovede. Ej, det mener du simpelthen ikke. Jo, men han har jo fødselsdag lige om lidt, og så har jeg tænkt, at så vil jeg male alle hans yndlingsopskrifter. Emilie, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal stille op med det her. Du skal komme på arbejde. Nej, men chef, jeg er jo nødt til at få malet, i stedet for at bruge penge på gaver, fordi vi skal jo snart gifte, så det... Emilie, du skal komme på arbejde nu. Chef, der er nogen, der har taget mine sko, der er ud af døren også. Så jeg kan altså ikke komme på arbejde, chef. Jeg tror måske, det er naboens datter, som løber rundt med modherren. Og jeg kan ikke komme ud til hende, chef, for jeg har jo ingen sko. Kom nu bare på arbejde. Jeg tror, hun synes, det er meget flotte. Men jeg har selvfølgelig også købt dem i børneafdelingen. Men chef, så du har altså nok se, at jeg ikke kan komme på arbejde i dag. Emilie. Jamen chef, det er frygteligt for min del, fordi jeg forstår simpelthen ikke, hvor jeg skal betale for min billet henne, chef. Kan du ikke bare bruge rejsekort? Men chef, jeg forstår ikke kortet. Kortet? Hvad for noget? Hvorhen? Hvad er det? Emilie, det... Prøv Du skal at høre bare... her, chef. Det er også alt muligt andet, chef. Chokoladefabrikken, det er Tove. Godmorgen, chef. Det er Emilie. Ja, hej Emilie. Så er stationen op igen, hva'? Ja, det gør den da. Ja. Ja. Her på lidt tid siden, for nogle timer siden, måske, jeg tror ved 2-3 tiden, sådan, kom der en lille ven, jeg har, bare lige pludselig. Og så var vi bare her. Hvor er du? Chef, jeg er på højskole. Jeg ligger i havemøblerne. Hvorfor kommer du ikke hjem? Jamen, ingen må se mig, chef. Emilie, hold nu op. Du skal altså komme på arbejde. Jamen, min lille ven, Esben, så uden jeg ser det, så går han bare gået. Så nu ligger jeg bare her. Jeg kan ikke komme på arbejde, chef. Du må komme alligevel, Emilie. Chef. Nu må du lige spise over. Jeg har også lavet noget, der er gået helt galt. Du tror ikke, det er noget. Men ved du, hvor den lyd kom fra, chef? Ej, nej, det ved jeg ikke, Emilie. Hvad var det? Nu skal du bare høre, chef. Det er bare fordi, det er en pizza, så der er faktisk ild i min ovn lige nu, chef. Og jeg kan i hvert fald ikke gå fra den, så jeg kan altså ikke komme på arbejde, chef.
Emilie, hvis du ikke kommer på arbejde om 10 minutter, så er du fyret. Okay, chef. Vi ses om 10 minutter. Bye. Må lave pizza til os. Men det er som om, der er et eller andet, der er gået galt med dejen. Altså, den er stenhård. Den er fuldstændig. Altså... Kan det spises?